Hey. Okay, velkommen tilbage gutter og putter Mit navn er Fanta Og i dag, der spiller vi inde på min single Player Let's Play woo! <laughs> I dag, der skal vi lave en hel masse Men det er ikke en hel masse af store projekter Men jeg tænker, at vi skal lave en hel masse af nogle små projekter Sidste gang, der lavede vi jo lige sådan en lille båd til ham med Robert Og den båd er jeg faktisk blevet rigtig, rigtig glad for jeg synes, at den, øh, den, blev rigtig flot. Og jeg kan virkelig godt lide, at når man kommer langt vej fra, eller man kommer et stykke fra, jeg skal lave den her bro om, den er ikke særlig køn. Hej, spider. Ej, hvor bliver jeg hurtigt distraheret. Men, hey, dø lige. Men når man kommer herfra, så kan man kun lige se en lille bitte del. Men jo tættere på man kommer, og når man selvfølgelig er helt oppe i snuden på ham, så kan man se hele hans butik her. Og så kan man købe, hvad man har lyst til af ham. Og så kan, skal vi selvfølgelig også lige lave en en vej ned til, øh, til fiskestedet. Det tænker jeg, at det er også en af de ting, som vi skal nå at lave i dag. En anden ting, jeg har arbejdet lidt på, som I nok kan se, det er, at jeg har skiftet alt sandet ud med jord. Så måtte jeg lige et eller andet sted langt derhen for at få en masse jord, som jeg har her, og så har jeg fyldt øh, det hele ind. Jeg ved ikke helt, hvad der skal være her endnu, men det var bare sådan, jeg synes, at det var lidt grimt med, at halvdelen af den ene, eller den lille ø her, den var sand. Så det kan, jeg ikke, det kan jeg ikke rigtig lide. Så skal vi selvfølgelig også lave nogle andre små projekter. Øh, som ligesom for at give det hele en lidt mere, hvad kan man sige, hyggelig følelse. Til, til i hvert fald oven på øen her. Og der er en af dem, som, som kræver lidt tid. Nå no, ja, de skal være der. Jeg tænkte lige, hvad laver de der cobblestone der? Men en af de ting, som kræver lidt tid, det er simpelthen det her store træ. For det skal så altså lige gøres færdigt. Som man kan se, så ser det rimelig døbe ud, og det er fordi, at træstammen den er jo kæmpe. Så skal den her øh, krone øh, heroppe være lidt øh, større. Den skal faktisk være meget større. Jeg tænker på, at vi går ud her, hertil omkring, og så i hvert fald et godt stykke opad os. Alt det her nede, det er jo, det er jo fint nok til at nogle blade som stikker ud, men kronen skal altså være lidt større, så det giver mening i forhold til stammen. Træet kunne også være lidt højere, men det nej, nej. Nej, det kunne det ikke. <laughs> ej, jeg ved ikke om det, om det ser for derby ud eller jeg tror det bliver godt, når når kronen lige kommer på. Og så skal vi også lave noget indretning herinde, øh, og måske lave en, hvad kan man sige, en trappe som kan gå op så vi kan se ud over hele vores sted her for, for kronen af. Så måske lave sådan et lille hemmeligt rum deroppe. Men nu får vi se, hvor meget vi øh, får nået. Hold nu op, hvor det irriterer mig det her. Jeg har brugt time på time på time på time for at... Oh, uh, der, der, er en jord. En jord? Ja, det er godt. <laughs> Jeg har brugt sygt lang tid på at få tre op. Brugt over tre stakke med bone meal og... Øh, uh, ja. Og så ligner det bare overhovedet ikke at komme videre. Der er så meget, eller så mange leaves derop, at det er helt galt. Men man kan bare ikke se noget som helst. Jo. <laughs> okay, så mind mig om, at jeg aldrig nogensinde, aldrig nogensinde skal lave et sådan custom træ igen. for det tager da godt nok lang tid. Så det er en uh, work in progress, det der. Det er selvfølgelig også meget hyggeligt, så kan man gå og arbejde lidt på det. Det er meget hyggeligt at gå og fælde træer. Jeg har også brugt sygt meget jern. De her de har ikke særlig meget durability. Måske jeg skulle putte noget en på, for jeg kan bruge så meget jern. Men det er meget hyggeligt at se nogle film, mens man arbejder på det her projekt. Jeg har faktisk også lavet noget andet i mellemtiden, som jeg er rigtig glad for, at jeg gjorde. Jeg har rullet lidt op, øh, og græsset har spredt sig og er der sket mere heroppe. Mm. Nej. Men hernede i vores storage room der har jeg lavet noget, noget som jeg bliver glad for i øh, i fremtiden. Og det er nemlig at sætte item frames på. Og det er manglet fordi at nu kan jeg jo bare kigge. Øh, den der kiste der er gravel, Hup, så kan jeg trykke og få gravel. Før der kiggede jeg alle mulige kister først og så kunne jeg finde det. Når jeg havde kigget i 12 andre. <laughs> også fordi jeg glemmer, hvor ting er. Øh, men for at jeg øh, kunne sætte item frames på den nederste række, så måtte jeg tæt... Der var sådan nogle her øh, stone slabs på her, som så meget godt ud. Men dem fjernede jeg. Og så tænkte jeg, at. Øh, så fordi der var. Øh, sådan noget. Hvad hedder det der? Granit gulv på. Så lagde jeg øh, granit her også. Og det. Jeg er ikke vild med granit! Men det oh, er jo. være. Du forstyrrer mig. Ej, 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 efter den her nye combat øh, update, så er jeg blevet sindssygt dårlig til at ramme. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor? Det er måske alt Men jeg brød mig ikke så meget om granit. Men lige i det her tilfælde, så synes jeg faktisk, at det passer meget godt, fordi det matcher også med de her item frames, der har lidt samme øh, orange-brune farve. Og det kan jeg meget godt lide. Det, jeg kan faktisk rigtig godt lide det her rum. Jeg synes, det er virkelig fedt. Uh, det næste, det er så bare, at jeg fjerner alle de her torches. Og for, ligesom for at se, hvor at uh, der er lys. Der er, hvad, hvad der er 10, 9, 8. Er det på 8 eller 7, de spawner? Det kan jeg ikke helt huske. Hvis nogen af jer kan huske det, må I meget gerne skrive det til mig. Men jeg tror, det er på 7. Og det ser ud til, at der ikke er 7 nogen steder. Hvad sker der, hvis vi også tager dem her væk? Så er det 13, 14. Oh nej, det var... Light 9, 8, 7. Ah, Her. Jeg vil helst ikke have, der spawner alt for mange øh, mobs hernede. Jeg, jeg tror, det enten er det. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor det er, de spawner, men. Fordi de, de kommer altid til at være. Er det herhen, de spawner? Ham der var der da ikke lige før? Uh, måske har vi fundet kilden til alt ondt. Og uh, skal vi lige se. Light øh, 9. 11, 8, 9, 8, 7. Oh, det er lige på den her blok, de spawner. Der skal, der skal være en glowstone. Det er da helt sikkert. Ja, endelig. Så kan jeg måske være fri for alle de her dumme, dumme mobs. Skal vi ligesom, vi har noget, øh, nogle af dem her. Ja, hvor mange har jeg? 1, 2, 3. Kan vi lige prøve at tage i første, og se om det ser godt ud. For jeg ved ikke helt, om det ser godt ud. Hvis vi nu gør sådan der. Åh, oh, sådan der. Kunne det ikke se meget fedt ud? Det tror jeg. Og så tager vi nemlig også en der. Bup. Fedt. Men nu. Nu har jeg set, hvad jeg har lavet. Jeg har også lavet nogle andre ting, men det gider jeg ikke at vise. Det er bare at lidt op og fjerne nogle kister og sådan nogle ting og sager. Se nu. Der, hvis jeg vil have noget på plads. Boop, pup. Så kan jeg bare gøre sådan. Uh, nu skal vi have... Noget redstone, nogle pistons Jeg tror jeg skal have nogle flere pistons Nogle sticky pistons i hvert fald Lidt af det her, lidt af dem her, lidt mere af det her, og ting og sager til at lave den her indgang til fiskestedet. Så jeg tænker, at indgangen nogenlunde skal være her. Så man står her, og så klikker man på... Skal det være en knap, eller skal det være en lever? Så det, altså, det ser lidt bedre ud end en lever, gør det ikke? for det ser bare mærkeligt ud. Det er sådan, what? Hvorfor lever? What? Hvorfor skulle der være det egentlig så den skal vi nok have flyttet, tænker jeg. Ej, jeg ved det ikke. Jeg tror gerne, jeg vil have en det. Enten der eller der. Men det skal også være sådan, man står... Jeg kan ikke lige huske, om det er her. Er det her, man skal stå? Det var ikke der, man skulle stå. Det er der, man skal stå. For jeg har allerede sat lidt op. For den, den, den er lidt svær. Jeg tænkte... Jeg sad i tænkeboksen og tænkte, hvordan kan vi gøre det her? Hvordan kan vi gøre det fedt? Så hvis man står på den her blok, så vil jeg gerne ned jo. Og så tænkte jeg, oh, så skal jeg lave noget med en piston, som tager den ned, og en pisten, som tager den til venstre eller højre. hvordan kommer jeg så op igen? Og så tænkte jeg, at vi kunne også bare prøve at lave det meget enkelt, sådan en dobbelt piston extender, som det virker. Jeg har ikke testet det. Jeg har bare prøvet at bygge lidt. Og for at være helt ærlig, så kan jeg ikke helt huske, hvordan det er, man skal gøre. Men jeg tror, det er noget, med at sætte nogle øh, pistons og nogle hoppers og så nogle blokke. <laughs> det er Minecraft i en Men jeg kan, jeg kan lige prøve at se, om jeg kan huske det. For hvis jeg ikke tager meget fejl, så skal vi i hvert fald have en Redstone Comparator, som aflæser. Hvad er det, den aflæser? Den aflæser en blok. Øh, hvad laver vi med den blok? Blokken den. Den tager fra en dropper. Hvordan bliver den dropper aktiveret? Så det er godt Den bliver aktiveret fra den her. Nå. Jeg glemte så bare lige, at det faktisk ikke var nok, at bare have en dobbelt piston extender. Så jeg får ikke brug for min dropper og min hopper, som jeg hentede. Det får jeg ikke brug for. Men nu har jeg lavet den, og jeg har lavet den ud af cobblestone. Fedt. <laughs> det var egentlig meningen, at det skulle være bricks, men øh, det glemte jeg lidt. Så blev det cobblestone. Nu ser det meget rodet ud, men det gør ikke så meget, fordi man skal heller ikke kigge på det. Det, er måske, det bliver måske lidt svært at forklare, men øh, I er sådan nogle skarpe unge mennesker. Så I forstår det jo med det bunds. Fordi det gør jeg da godt nok ikke. Så. Håndtaget. Er herhen. Det kommer det selvfølgelig ikke til at være. Det skal jo være ovenover, så vi kan åbne den deroppe fra. Men når jeg hiver i håndtaget, så sker der en hel masse. Den her kommer herud, herop, som øh, kommer herhen og hele vejen hen. Der er noget, som øh, bliver. Øh, hvad kan man sige? Det går igennem den her blok til den der. Øh, og plus, når man gør det, så sker der også noget den her vej. Der kommer et øh, redstone-signal hele vejen igennem her til den. Til den nederste, og her igen til den midterste, og så også hernede. Og det, kom, og det ser nogenlunde sådan ud. Sådan der. Er det ikke smart? Hvis I selv har lyst til at bygge sådan en her, så øh, kan jeg godt vise det i en kreativ verden på, på et tidspunkt. Men ellers så bare søg på øh, triple vertical piston extender, så kommer den sikkert frem. Der er mange forskellige designs. Det var bare den her, jeg gik med. Det eneste, som jeg er lidt øh, trist ved, er det her, som faktisk overhovedet ikke behøver at være der. Så hvorfor er jeg trist? Sådan der. Og nu, ej, jeg bygger ud af cobblestone. Det skal jeg ikke. Hvorfor? Ja, koblestolen er blevet min nye yndlingsblok, åbenbart. Men hvis vi nu gør noget lignende det her. Sådan der. Og vi kunne egentlig godt have en... Øh... Vi skulle jo egentlig have en væg. Det kan vi godt have. Vi kan godt have en væg. Sådan der. Så kommer man ind, så sætter man sig her, og så begynder man bare at fiske den her, den sprøtter fiskestænger ud til en, og det er jo egentlig det. Hvis vi så lige prøver at lave den her til jord, ej nu regner det, og så øh, kan du ikke lige hive os øh, derop, sømand? Nej, det, det kunne den ikke. det var fordi jeg skiftede jo. Øh. Uh! uh. Sådan der, så kom vi derop. Hold op. <laughs> det var da smart. Skal vi ikke lige sove? Jeg har lagt en seng her så er det lidt nemmere at sove, for det, det bliver hele tiden nat. Det første gang, det regner. Det er også meget hyggeligt. Okay. Ej, hver gang jeg går forbi, så tror jeg, at det der det er en edderkop. men det er altså bare en båd. Nu skal vi så have fået sat den her, øh, den her lever et eller andet smart sted. Vi skal både have en nede og en oppe, faktisk. Åh, oh, det tænkte jeg slet ikke på. Det tænkte jeg faktisk slet ikke på. Ej, jo nej, hvad gør vi ved det? For det hvis den ene er... Er powered, så kan den anden jo ikke virke. Så skal den i hvert fald ind og overskride den anden. Okay. Der kunne man nok godt lave noget med sådan en, en locked piston. Tror jeg. Men det er jeg ikke sikker på. Åh, oh, hvorfor, hvorfor er alting så kompliceret? Det er sikkert ikke engang særlig kompliceret. Jeg gør det bare kompliceret. Men okay, øh, vi skal have det her signal... Uh, okay, ja, ja, okay, jamen nu skete der noget. Vi skal have det her signal herfra, og så skal den op et eller andet sted. Okay, så jeg har fået sat den her lever til at øh, gå ned her, og så bare ikke noget fancy. Bare ned den her vej rundt, og så har jeg lige sat sådan en repeater, og så noget der. Og så, hvorfor virker det her, um, de virker ikke på slaps mere. Det synes jeg altså, det gjorde en gang, men det kan godt være, det mig, som bare husker totalt forkert. Huh. Øh, uh, men sådan der. Så, hvad skete der? Ja, den der nu går i stykker. Oh, no! Sådan der. Det var en repeater, der skulle til, selvfølgelig. Ups. Jeg vil den nu. Så, okay. Hvorfor gør den den der to gange? Det er mærkeligt. Sådan der nu noget. Nå, sådan der. Okay. Det, det virker perfekt jo. Perfekt, Så skal vi bare lige også finde en måde, hvorpå at vi kan komme op igen. Der kan vi bruge en knap. Der kan vi faktisk bruge en knap. Fordi, hvis nu den her knap, den er for eksempel der. Så siger den tak. Og så lukker vi den bare her. Som sådan en lås. Så man ikke kan komme ned fra og op. Det er da egentlig meget smart. Så siger den bare bum. Og så kommer man ned her. Halløj. Fisker. Og så når man er færdig, og oh, det var da godt nok en travl dag på jobbet, så går man lige ud, og så låser man lige efter sig. Ikke også, Robert? Fantastisk! Så har jeg da også bare lavet et ordentligt øh, svineri her med alt det her jord, som ikke rigtig burde... Eller som burde være der, men ikke er der mere. Sådan der. Så har vi da gjort det fint igen, var Robert? Så skal man bare lige... Nu kan jeg ikke huske, hvor man skulle stå her. Ja, ja. Og så hælder vi ned. Og så kommer vi så til at have noget. Øhm, et eller andet murværk her. Så man ikke kan se alt al det her redstone, som vi har brugt. Og så kommer det til at være rigtig, rigtig flot. Så kan man stå her. Nu kan jeg selvfølgelig ikke ramme knappen, men knappen kommer så til at være et andet sted. Det har jeg ikke helt tænkt på endnu faktisk. Hvor den end skulle være. Vi kunne sætte den. Mm, vi kan sætte den. Lad os sige. Oh, det var ikke. Det var ikke lige det, jeg ville. Vi kan sætte den her herhen. Her måske. Er det ikke fint nok sted? Lige der. Så kan man bare gå herhen og så. Trykke. Det, det tænker jeg, det er det, vi gør. Sådan der, ikke? Nej. Hvorfor kun halvvejen? Åh, oh, hvad har jeg nu ødelagt? Ha! <laughs> jo, no, nu har jeg ødelagt et eller andet. Okay, så... Knappen kan ikke sidde der, fordi den... Det var den, som ligesom forstyrrede... Øh, hvad kan man sige? De her pistons for at komme hele vejen op. Men hvis jeg stiller den der, så, så durer det helt fint. Og så kan man lige... Ups! Wow! Hvorfor var jeg igennem den der piston der? Det burde ikke kun ske. Sådan der. Og så kan man altså gå op og låse af, når man er færdig med at bruge den her. Og så fik jeg også lige lavet 17 levers der. Det var rigtig smart. Ja, ja. Hvor har jeg min torches henne? Ja, de har jeg faktisk her nede i hotbarn. Boop. Og så låser vi. Og så er den der, det der jord kommet op igen. Det, er, det kan jeg faktisk meget godt lide. Så bum. Og så er vi altså bare done. Dude og så går du stå og fiske. Så skal man bare lige have fået sat noget op her. Sådan, så er fiskefarmen faktisk færdig. Jeg har øh, sat noget brick omkring. Det er ikke lige det pæneste, men det er altså sådan, det kommer til at blive. Det er jo heller ikke, fordi man skal være hernede så det meget. Det er bare lige sådan en lille tilføjelse til øh, shoppen, som, som Robert har. Eller man kan faktisk sige, at det er hele hovedværket. Og ligesom ideen i den her, det her, lille, den her lille shop. Men det er også lige meget. Fordi at nu der har jeg ikke mere tid til at optage det svære. Så derfor, så hvis I kunne lide videoen, må I meget gerne smide et like. Og så er der ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.